Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra Gabor. Her er en rigtig flot og klassisk sandal, lavet i sort glat skind. Lækkert materiale at røre ved. Det er også skind indvendigt, både i sålen og inde på bagsiden af remmene. Den er lige til at stikke i, og den er nem at komme i. Den rummer godt. Den har faktisk det, der hedder en VDG, som lige gør, at den er ekstra bred her og over vristen. Der sidder to spænder her, så man kan selvfølgelig stramme ind, hvis man har en smallere fod, eller omvendt udvide den lige lidt ekstra, hvis man har brug for lidt mere plads. Sålen er lavet af espadrillas materiale, og der er både plateau hernede under forfoden, som gør, at den ikke er nær så høj at gå i. God bred hæl, som giver støtte, når man går, og så er der gummi hele vejen nede under. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.